To former for finanspolitik. Stram og lempelig. Stram finanspolitik er, når staten tjener flere penge i form af skatter og afgifter end den bruger. Den anvendes, når man vil sænke inflationen eller forbedre betalingsbalancen. Betalingsbalancen er forholdet mellem et lands import og eksport. Men dette reducerer også i øget arbejdsløshed, hvilket er en kolossal ulempe. Stram finanspolitik resulterer ofte i lavkonjunktur, hvilket vil sige, at landets BNP stiger med under 2% årligt. Indtil 1930'erne mente man, at stram finanspolitik var den eneste form for gavnlig finanspolitik. Men økonomen J.M. Keynes introducerede konceptet, at lempelig finanspolitik også kunne være gavnlig for økonomien. Lempelig finanspolitik er, når staten bruger flere penge, end den tjener i form af skatter og afgifter. Det kan være fordelagtigt at føre lempelig finanspolitik, hvis arbejdsløsheden er for høj. Udover at øge beskæftigelsen, resulterer lempelig finanspolitik også i, at borgernes købekraft øges. Lempelig finanspolitik resulterer ofte i højkonjunktur, hvilket vil sige, at landets BNP stiger over 2,5% årligt. Det er ikke altid godt at have vedvarende højkonjunktur, da der på et tidspunkt vil være mangel på arbejder og varer. Dette resulterer i løn- og prisstigninger og dermed inflation, og dette kaldes også overophedning af økonomien. Der er også andre ulemper forbundet med lempelig finanspolitik, nemlig at det øger statsgælden og forringer betalingsbalancen. Det er selvfølgelig vigtigt for et land at balancere disse to finanspolitikker, da de begge har fordele og ulemper. Like, rate, comment and subscribe.